Denne screencast handler om, hvordan man laver en potentiometrisk titrering ved hjælp af Capstone, og derunder også, hvordan man laver en kalibrering og opsætning af pH-elektroden. Her kan du se, hvad du skal bruge. Du skal først og fremmest bruge en pH-elektrode, som man ser her. Dernæst skal vi bruge en Pasco pH-sensor, og så et USB-link til at forbinde det hele til din computer. Derudover skal du bruge forskellige puffer til at kalibrere pH-meteret med, og selvfølgelig programmet Capstone, som kan hentes på skolens hjemmeside. Og vi starter programmet Capstone op, og det første der skal gøres, det er, at vi skal tjekke, at pH-meteret det bliver forbundet ordentligt. Når det er sat ind i computerens USB-stik, så burde det hele gå som det skal, og det kan vi også se her, at der er forbundet en pH-sensor. Der er fundet en pH-sensor, der er forbundet til computeren. Så kan vi gå direkte videre til kalibrering her. Det er selvfølgelig pH, vi skal kalibrere, så vi kan straks trykke på Next. Og eftersom der kun er én sensor forbundet, så giver det også helt sig selv. Så vi er nede i punkt 3 nu, hvor man skal vælge, hvorvidt man skal kalibrere ved hjælp af 2 opløsninger eller 1 opløsning. Og i den her video, der viser jeg, hvordan man kalibrerer ved hjælp af 2 puffer opløsninger. Så vi trykker på næste. Her kan vi så indstille, hvilken pufferværdi vi starter med at kalibrere ved. Og det kunne være 4, for eksempel, som der er skrevet her. Hvis det er en anden pH-værdi, som man skal kalibrere ved, så kan man simpelthen bare justere og skrive den pH-værdi, som man bruger, for eksempel 7. Men jeg lader den være ved 4, som den var før. Den nederste current value, som man kan se, det er altså pH-værdien, den aktuelle pH-værdi, som elektroden måler på nuværende tidspunkt. Og den skal man vente på, at den bliver stabil, og det ser jo sådan set også ud til, at den er lige nu. Og når så den viser en stabil værdi, så trykker vi her, Set Current Value, og så har den altså indstillet sig til pufferens pH-værdi. Så trykker vi på Next, hvor vi så kan vælge den anden puffer og indstille, hvilken pH-værdi den skal bruge. Det kunne for eksempel være 10. Og så vil man så se, at værdien hernede, current value, den står og skifter lidt. Og når den så har stabiliseret sig, så siger man igen, set current value to standard value. Og nu brokker den så lidt, fordi jeg faktisk har snydt lidt og ikke puttet den i en rigtig puffer. Men hvis man har den i en rigtig puffer, så vil den sandsynligvis hurtigt blive stabil. Så trykker vi Next, og man ser her en opsummering, og vi kan derefter trykke på Finish. Så har vi altså kalibreret vores pH-elektrode. Så vil jeg vise opsætningen til selve titreringen. Det kunne være relevant at vælge sådan et vindue her, hvor vi kan få en tabel og en graf. Og hvad skal vi så måle? Vi skal selvfølgelig måle pH, og den kan man gå op og vælge her. Og derudover, så det vi ønsker at måle, det er jo det volumen, vi tilsætter af vores titrator. Og den kan man selv få lov til at taste ind her. Og så kan jeg så skrive, hvad det er, jeg vil. Og det kunne jo være, at det var natriumhydroxid, man skulle titrere med. Så det skriver jeg. Og enheden, det vil typisk være i milliliter. Herover til højre, der kan man så indstille sin graf, sådan at man kan følge titreringskurven undervejs. Og det vil så være volumen hen af x-aksen og pH op af y-aksen. Sådan der. Så er det lige før vi er klar til at starte pH-måling og titreringen. Man skal hernede under opsætningen vælge Keep Mode. Sådan der. Og så trykker man på Preview. Og så viser pH en eller anden given værdi. Og man skal selvfølgelig huske så at indtaste sit volumen, som man nu
putter i. Og så venter man på, at ens pH-værdi den bliver stabil. Og så trykker man hernede Keep Sample. Så tilsætter man måske 1 ml natriumhydroxid. Venter på, at pH-værdien den bliver stabil. Og så trykker vi Keep Sample igen. Og sådan fortsætter vi ellers derudad, indtil man har en titreringskurve. Og igen skal jeg sige, at der er selvfølgelig ikke nogen mulighed for, at der skulle der helst ikke være, at I kunne måle en pH-værdi på 46 eller 49. Det er simpelthen fordi, at jeg igen har snydt lidt og ikke brugt de rigtige puffer til at kalibrere med lige nu. Men I skulle selvfølgelig gerne få nogle pH-værdier, der ligger mellem 0 og 14 som sædvanligt.